Velkommen til Herkules Stærkmand konkurrence her i den gamle by i Aarhus. Om et øjeblik vil den historiske gamle by forvandle sig til et inferno af store, stærke mænd, der skal tumle flere hundrede kilo tunge sten, ankre og træstammer. Med blod, sved og tårer skal den gamle bys Herkules for 9. gang kåres. God fornøjelse. De er Danmarks stærkeste mænd vil i de næste 3 kvarter give en lektion i muskelkraft. Der konkurreres i 9 øvelser, og blandt deltagerne nævnes 3 stærke mænd som forhåndsfavoritter. Martin Holm Larsen er en af de unge sjællændere, der vil forsøge at bryde det jyske monopol på stærkmandstitlerne. Martin har deltaget i Danmarks stærkeste mand flere gange. Det samme har René Minkvits, der allerede er en af Danmarks stærkeste. Renés ambition er at blive den første sjællænder, der vinder den gamle bys Herkules. Det kræver, at han slår islandske Gunnar Thor, der er forsvarende mester. Gunnar er blevet den gamle bys Herkules ikke færre end 5 gange. Konkurrencens første disciplin er klassikeren dødløft. Og her, hvor vi kommer ind, er 3 mand stadig med i første øvelse. Frank, Gunnar og her Jan Enestrøm, der som den første skal prøve at løfte 440 kilo. Og det er en tilfreds Jan, der med et godkendt løft lægger pres på Gunnar og Frank. Jeg elsker den her disciplin, fordi der kan jeg konkurrere med de store. En af de store er Gunnar Thor, den forsvarende mester, der som den næste skal prøve kræfter med de 440 kilo. Gunnar har problemer, men er stadig inden for tidsrammen på 90 sekunder, og han forsøger en gang til. Kilo er for meget for Gunnar, der overraskende må se sig slået af Jan. Frank er sidste mand på podiet. Dommer Henning Thorsen vurderer, at Frank ikke har været fuldstændig strakt, så Frank må på den igen. Okay, publikum, kom så med. Heller ikke Frank løfter de 440 kilo, og det betyder, at Jan bliver en uventet vinder af første øvelse. Gunnar og Frank deler andenpladsen, mens René, som en af forhåndsfavoritterne noget skuffende, er nede på en delt femteplads. Den næste øvelse er en af de allersværeste. Det er træstammestem, hvor hver træstamme vejer 110 kilo, og deltagerne konkurrerer på tid. I træstammeløft har deltagerne 90 sekunder til at løfte de 110 kilo op i strakte arme så mange gange som muligt. Første mand i aktion er Martin Larsen fra København. 11 er godkendt. 12 er godkendt. 12 er godkendt, og der er kun gået 30 sekunder. Der er 1 minut endnu. Der er 15 sekunder tilbage. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10. Tiden løber ud for Martin efter 14 løft, og så er det Gunnars tur. Hvad er det?
20 sekunder tilbage. Kom nu! Ja, kom godt nu. Kom nu rundt. Ja! Hej gang! 15 sekunder tilbage. Kom! Kom så helt op med. 10 sekunder tilbage. Ja, der er en mere. 2 sekunder. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Med 22 løft står Gunnar for en klækkelig forbedring af Martins resultat. Det er ikke lige en af mine favoritdiscipliner, den her. Fordi det med gentagelser i den der træstamme løft, den er ikke lige mig. Det skjulte Gunnar nu ganske godt, og så skal vi for første gang se debutanten Søren Willumsen. På 13, der er kun gået et halvt minut. Der er god tid. 14. 15. 16. Der er 10 sekunder endnu. 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2. 17 godkendte løft til Søren. Næste mand er René. Jeg skal bare have 23. Træk benene ned! Benene! Som man kan høre på Gunnar, så har René problemer. Koordinationen er fuldstændig væk. Stå lige på de ben der! Både arme og ben skal være strakte for at få løftet godkendt, og det kniber for René. Og en frisk melding fra Gunnar Thor. 15 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10. René får kun godskrevet 5 løft. En katastrofe for den ambitiøse sjællænder. Kun 1 point til René, der bare på denne øvelse mister hele 9 point i forhold til Gunnar. Søren overrasker med en anden plads, mens Martin får 8 point for sin tredje plads. Gunnar var en klasse for sig, især formåede han at løfte træstammen i et væsentligt højere tempo end sine konkurrenter. Og dermed har den forsvarende Hercules leveret et meget stærkt udlæg i de 2 første øvelser. Samlet er Gunnar på en førsteplads hele 4 point foran Frank, der har Søren lige i hælene. René er efter 2 øvelser hele 13,5 point efter Gunnar. Den jyske islænding Gunnar Thor vandt simpelthen træstammeøvelsen med 22 løft. Den næste øvelse er også en af de allermest krævende, det er bære-slæbeøvelsen, og det handler simpelthen om at løfte et anker på 125 kilo, og derefter skal man slæbe 250 kilos kæder. Og de første duellenter på banen er Flemming Brunse og Carsten Falk Olesen. Carsten er først nede ved ankerkæderne. Flemming krydser målstregen efter 31 sekunder, og han har tid til at se Carsten blive færdig. Men Carsten overskrider den fastsatte maksimumtid og stopper efter at have slæbt ankerkæden 12 meter. De 2 næste på banen er Gunnar og Martin. Fantastisk tempo, Martin er på her. Martin ligger bedst ud og er først nede ved ankerkæden. Så ryger kæden opad. Kæden vejer 250 kilo. Martin slår Gunnar i en fremragende tid. Ja!
Gunnar i mål. Mens Gunnar bliver noteret for 39,9 sekunder. Så er turen kommet til Søren Willumsen og Erik Johannesen. Angro vejer 125 kilo. Det er der. Og kører den anden vej. Søren slår Martins tid med 2/10 og er bedst indtil nu. Mens Erik, der ikke er ved fordums styrke, ikke når i mål. Men en flot præstation af debutant Søren. Jeg har et meget fysisk job. Jeg kører øl til daglig. Og der får man jo de første mange tons. Så jeg tror, det giver noget udholdenhed. Og så lidt træning siden af. Sidste par på banen er René Minkwitz mod Jan Enestrøm. Målet er Sørens 26,5 sekunder. Igen bliver den bedste tid forbedret med 2/10, og René vinder tredje øvelse. Jan arbejder stadig hårdt på at komme i mål. Men tiden løber ud for Jan, der ligesom Erik, Carsten og Frank ikke fuldfører øvelsen. Flot kommet igen af René efter fiaskoen i træstammeløft. Søren får igen en flot pointhøst, mens Gunnar noget overraskende må nøjes med en fjerdeplads. Martin fik en personlig sejr, da han vandt den direkte duel med Gunnar. Måske kan det motivere ham i fortsættelsen. Søren har vist sig at være lidt af et fund, indtil nu er det blevet til en 5. og 2 anden pladser. Mens René først i tredje øvelse lever op til sit potentiale, med sejren er han på vej op mod den ventede topplacering. I stillingen rykker René fra sidste pladsen op til en delt 6. plads. Men der er stadig lang vej op til Gunnar, der må se Søren rykke nærmere. Kun 3,5 point skiller de to første. Den næste øvelse kunne have noget med denne her at gøre. Det er nemlig bøgerwalk. Man putter simpelthen 480 kilo i sådan en bøger, og så bliver der konkurreret på tid. Favoritterne er Gunnar Thor, René Minkwitz og debutanten Erik Johannesen. Første trillebørschauffør er Martin Larsen. Kom 24,3 sekunder til Martin, den samlede træer, en tid som René skal forsøge at forbedre. Først to øvelser. Det bliver svært at slå den der. Men Gunnar kan slå den. Han er pisse god til den. Men det bliver svært. Gunnar er sidste mand i børrewalk. Renis tid 21,5 sekunder. Kom så! Kom så! Kom så! Ja, kom nu! Bare kør! Kom nu, Gunnar! Kors! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Come on!
Gunnar Thor, som giver ham den første plads i denne disciplin. Gunnar er blot en tiende del af et sekund hurtigere end René. Jeg er yderst tilfreds. Det må jeg sgu nok indrømme. Jeg havde ikke lige regnet med, men bedre kunne det ikke gå. Så jeg har det sgu meget godt. 1000 del. Vel at mærke 1000 del til Gunnars fordel, og med den dårlige start har René brug for alle marginaler. Martin bliver 3'er, mens Søren fortsætter sin konstante pointhøst på 4. pladsen. Gunnar er en rutineret herre, der yderst sjældent begår fejl. Det er formentlig nede i svinget, han afgør øvelsen til sin fordel. Og så Gunnar altid utroligt tæt på hjemmebanen i Aarhus. 5 gange har han vundet konkurrencen. Og Gunnar er godt på vej mod den 6. triumf. Forspringet ned til Søren på 2. pladsen er på 7,5 point. René er nu oppe på en 4. plads. Øvelsen Bøger Walk blev altså vundet af Gunnar Thor, skarpt efterfulgt af René Minkwitz. Den næste øvelse hedder Statisk Hold, og det handler simpelthen om, at deltagerne får stukket et svær i hånden på 25 kilo, og det skal de holde i strakt arm så længe som muligt. De to første, der står ansigt til ansigt i dødløft, er Ebbe Rosendahl og Frank Jørgensen. Tiden ruller, så længe de kan holde sværet vandret. 30 sekunder. Det er din, den her. 30 sekunder. Det er 40. 10 sekunder. Det er 40. Trods de bramfrie ord slipper Frank bedst fra duellen med tiden 45,1 sekunder. Carsten og Flemming er gået i gang. 20 sekunder. Carsten når ikke det halve minut, men Flemming fortsætter. Godt, Flemming. Godt, vi ved det. Godt. Bliv ved. Kom nu, det gør I godt. Kom nu, bliv ved. Bliv ved. Det gør I godt. Kom nu. Kom nu. 40 sekunder. Flemmings tid rækker til en forløb i 3. plads, 3 sekunder efter Frank. Næste par på podierne er Jan og René. 30 sekunder. Jans grænse ligger ved 33 sekunder. Renés er ikke nået endnu. Igen har René ikke heldet med sig. Han er 0,7 fra Franks bedste notering. Erik står klar. Modstanderen er Søren. 25 sekunder. 30 sekunder. 31 sekunder. Det begynder at blive tungt. 40 sekunder. Så, Søren. Er du ved? Så er det minut. 45 sekunder. Erik og Søren lægger sig på de to bedste pladser indtil nu med en fuldstændig udpumpet Søren som den bedste med 52,6 sekunder. Til sidst er det Gunnar Thor mod Martin i en ny direkte konfrontation. Den sidste vandt Martin i trækkeslæbeøvelsen. Martin er færdig efter 40 sekunder. Gunnar jagter Sørens 52,6. Kom nu, Gunnar. Kom nu, Gunnar. Kom nu, Gunnar.
Kom nu, Morten! Fortsæt! Kom nu, Morten! Fortsæt! Kom nu, Morten! Kom nu! Kom nu! Fortsæt! Kom nu! Ja! Fuck, det er lort! Han gjorde det igen! Ja! Gunnar har gjort det igen. Han får sin tredje disciplin sejr. Søren bliver nummer to, mens René denne gang havner på en femteplads. Et stilstudie i koncentration og smerte. For tredje gang ud af fem mulige slutter Søren på andenpladsen. Flot skulder af debutanten, der lige nu er den eneste, som truer Gunnars førsteplads. Og det gør Søren med 37 point, et stykke efter Gunnar, men med lige så solidt et forspring ned til Martin, der lige nu er i spidsen for den kvartet, der dyster om tredjepladsen. Der er fire øvelser igen. Ja, man kan vist roligt konstatere, at øvelsen statisk hold tilhører den overlegne Gunnar Thor. Spørgsmålet er nu, er han lige så stærk i den næste øvelse, hvor to sten af hver 140 kilo plus en armbold på 125 kilo skal læses op på en vogn og derefter trækkes i mål. Igen er det en parøvelse. De to første er Søren nærmest kameraet, og modstanderen er Karsten. Karsten går i stå ved sten nummer to. Søren er i mål i tiden 40,4 sekunder, mens Karsten kæmper for at fuldføre. Det lykkes for Karsten at komme over målstregen, men han er klart slået af Søren. De der sten der, de var for levende. Fumlede lidt for meget med dem. Så det synes jeg ikke var helt godt. Hvis det passer, så skulle det være muligt at slå Søren. De første, der skal forsøge det, er René og Ebbe. René vælger som den første at læse armbolden før sten nummer to. Det ligner en fornuftig disposition. René bliver noteret for 30,1 sekunder, klart bedste indtil nu. Mens Ebbe rasler i mål i næst hurtigste tid, 40 sekunder ren. Men endnu en gang må Søren se en førsteplads forsvinde i den aarhusianske luft. Det gik kraftedeme stærkt. De gamle takter, der kommer igen nu. Nu kører det. Hvor godt det kører for René, ved vi lige om lidt, når Gunnar og Jan har været i aktion. Gunnar vælger samme fremgangsmåde som René. Denne gang lykkes det ikke for Gunnar at slå René. Og med verbale pis til sig selv kommer Jan ind i 44,3 sekunder, men altså stadig René i front med 30,1 sekunder foran Gunnars 34,6. Sidste duel i 6. øvelse er Erik mod Martin. Allerede ved første sten taber Erik terræn. Thank you.
Og her er det Martin, der begår en kostbar fejl. ...36,1 sekunder til Martin, og det rækker til en tredje plads. Mens Erik skuffer med en tid lige under minuttet. Kan det være menneske, der er så svagt? Det er helt ufatteligt. Jeg tabte sten, men jeg fik redden, så det var okay. Fik slået Søren, så det var det vigtigste. Og så tror jeg nok, der var nogen, der fik lagt sig mellem Søren, så det er okay. Der er ikke noget, der er afgjort nu. Martins umiddelbare mål er Sørens anden plads, og med 2 point mere end Søren i læseøvelsen er den inden for rækkevidde. René bliver noteret for sin første disciplinsejr, men han får kun 1 point mere end Gunnar, der bliver nummer 2. René dummede sig i de 2 første øvelser, hvor han kun fik i alt 5 point. Siden da har han slidt sig tilbage i konkurrencen og har faktisk kæmpet lige op med Gunnar i de sidste 4 øvelser. René er nu på 3. pladsen kun 3 point efter Søren, mens Gunnar har et komfortabelt forspring på 1. pladsen. I bunden kæmper Carsten, Flemming og Jan for at undgå 6. pladsen. Efter denne suveræne opvisning af stærke René Minkvist skal vi nu til en øvelse, der hedder stenløft på trappe. 3 x 140 kg tunge sten skal løftes op på en trappe. Og så kunne jeg godt lige forestille mig, at deltagerne de måske ærger sig lidt over, at de ikke har sådan en som denne her. Næsten 0,5 ton skal flyttes op på trappens øverste trin. Den første, der skal prøve det, er Ebbe Rosendahl, stenhuggeren fra Birkerød. Kom nu, Ebbe. Kom nu. Godt tempo. Herover. Sådan. Kunne vi få med her? Kom nu, Ebbe. Kom nu. Ja, det ser godt ud. Sådan. Og så den sidste. Anden sten kommer op på 21 sekunder. Meget flot mellemtiden, Ebbe. Koncentration. Og så kommer den sidste. Ja, så Arti. 34,9 sekunder til Ebbe. Og en lille hilsen til kæresten. Fra kys til kræfter, Søren er næste mand. Søren, for helvede! Det ser godt ud, det der! Herover! 19 sekunder på sten nummer 2. Kom nu, Søren! Ikke godt, det der! Fantastisk tid! Søren er mere end 4 sekunder hurtigere end Ebbe. Det er imponerende, hvad han præsterer med tanke på, at det er Sørens første stærkmandsstævne. Et er at være stærk, noget andet er at bruge kræfterne på uvante redskaber i fuldstændig uvante øvelser. Det er første gang. Og nogle af øvelserne er rimelig teknisk, så er det en fordel at prøve det før. Vi andre, vi skal tænke os lidt mere om. Der er nogen, der kører på ryggraden og højden, ikke mindst. Har du en fordel af din højde her? Nej, det tror jeg ikke. Ja, selvfølgelig en fordel. Især når man som René måler godt 2 meter. Godt, det der, René. Sådan! Det er meget flot. Sådan! Er i mellemtiden på 14 sekunder. Det er fantastisk. René er suverænt bedst indtil nu med 24,7 sekunder. Om Gunnar ryger ned, får vi at se nu. Kom så ned her.
første sten var op på 17,04. Gunnar er 2,8 sekunder langsommere end René, end Gunnar i det eftertænksomme hjørne. Nej, det er jo ikke noget leg det hele jo, fordi lidt er det leg, og lidt er det selvfølgelig alvorligt, fordi man skal jo også passe på, hvad man laver, fordi man kan komme rigtig alvorligt til skade. Jeg har prøvet det selv en gang, så det er ikke for sjov, så man skal jo også passe lidt på, men lidt sjov er det også. Især når man som Gunnar hele tiden er med fremme. Gunnar bliver nummer 2 i stenløft, mens René vinder sin anden øvelse i træk. Søren danner sig igen i toppen med en tredje plads. René er altså i top, selvom han bruger tid på at vende sig, når han skal ned og op ad trappen igen. I modsætning til Gunnar, der sparer tid på at bakke ned, men ikke sparet nok. Alligevel er Gunnar stadig på en sikker førsteplads, og med 2 øvelser igen bliver han svær at hente. Søren holder andenpladsen skarpt forfulgt af René. Den næstsidste øvelse er vægtkast. Et lod på 50 kilo skal kastes så langt som muligt. Og deltagerne har 2 forsøg. René Minkvidt, Søren Willumsen og Gunnar Thor har alle 3 store chancer. Deres råstyrke skal bevise, hvem der er stærkest. Hænderne her tilhører René, der gør klar til sit andet forsøg. Bedst efter første runde er Gunnar med 3 meter og 67 centimeter. Et godt forsøg af René. For at holde liv i konkurrencen skal han længere end Gunnars 3,67. 3,97. Dermed er René på førstepladsen, men Gunnar har stadig sit andet forsøg. Slutter han foran Søren og René, så er han sikker på den samlede sejr. Så er spørgsmålet jo, Gunnar, om vi skal måle i ring 1 eller ringvej 2. Her på Aarhus Røv! Viby Ringgade, eller Vestre Ringgade. Der er publikum, der er ved Sundt, kan jeg høre. Kom så! Gunnar er meget tæt på Renés markering. Det er få centimeter, det drejer sig om. Men kastet bliver målt til 3 meter og 83 centimeter. Gunnar er altså slået af René. Spørgsmålet er, om det er nok. Søren er sidste mand i vægtkast. Han står noteret for 3,61 i første kast. Lige nu ligger Søren på en femteplads. Han har brug for at forbedre sine 3,61. Men Sørens andet forsøg er kun 3,52, så han bliver liggende på femtepladsen. Søren, du har lige tabt din anden plads. Ja, sådan kan det jo gå. Når man ikke er god nok. Det er bare ærgerligt. Vi ser, vi kan hente lidt på den sidste. Sørens femteplads koster i den samlede stilling. René slutter bedst for tredje gang i træk, men han får kun et point mere end Gunnar, og det er ikke nok til at true den forsvarende mester. René må ærger sig gul og grøn over sin dårlige start. For trækker man de 2 første øvelser fra, ja, så vil René og ikke Gunnar ligge på en førsteplads. Nu er René 12,5 point efter Gunnar. René Minkvits er nu kommet så stærkt igen, at han ligger på en samlet anden plads. Gunnar Thor er ikke til at røre med sine 72,5 point. Og også i sidste øvelse er den islandske jyde favoritten. Det er klassikeren Farmer Walk. Med 150 kilo på hver skulder handler det om at kunne gå længst. Første mand, vi skal se under året, er René, der under ingen omstændigheder kan indhente Gunnar i den samlede stilling. René kan sikre sig andenpladsen ved at gå længere end Sørens 20 meter. Men han vil slutte effektfuldt med 4. disciplinsejr på stribe. Bedst indtil nu er Martin med 25,45 meter. Amazing.
Her runder René de første 20 meter, dermed er Søren slået og andenpladsen i hus, men René fortsætter. Meter, og René kæmper videre. René har givet det aller sidste og ydet en fornem præstation. Fejlene i de to første øvelser har vist sig dyrebare. Uden dem havde han presset Gunnar til det yderste. Men René har alderen på sin side og ligner mere og mere aftageren til folk, som netop Gunnar Thor, når han engang vælger at sige stop. René når ud på 57,55 meter, og det er en ny rekord for den gamle bys Hercules. Ja, det var helt vildt, og det var 20 meter længere, end jeg nogensinde har gået. Så jeg er godt tilfreds. Jeg havde det lidt skidt. Jeg kunne mærke, at øjnene var ved at lukke sammen. Jeg plejer gerne at gå, så jeg vælter, og det gør jeg også dengang. Manden, der mistede rekorden i Farmer Walk, er som en Gunnar Thor. Det har jeg da synes jeg godt med. Det må vi også se, om jeg kan gå ud og gøre lidt bedre. For at gøre det bedre og generobre rekorden, skal Gunnar altså gå længere end Renés 57,55 meter med det tunge åg på skuldrene. De første 20 meter bliver tilbagelagt uden de store problemer. Gunnar runder de 40 meter og fortsætter. Gunnar går hele 60 meter. Rekorden er hans igen. Og det samme er titlen som den gamle bys Hercules 1998. Gunnar vinder med 82,5 point foran René Minkwitz, og så er det fornemt af Søren Willumsen at blive nummer 3 i sin debut i en stærkmandskonkurrence. For 6. gang kan Gunnar Thor lade sig hylde som den gamle bys Hercules, en titel han efterhånden har vundet monopol på. En værdig repræsentant for de stærkmandstraditioner, som Island står for. Gunnar indtog førstepladsen efter anden øvelse, og der blev han resten af konkurrencen. Ja, så fik vi vores afgørelse. Dagens stærkeste mand blev den islandske jyde Gunnar Thor. Han blev årets Hercules 1998 med sin overlegne 82,5 point. Og så kan roen, at der engang sænke sig over den gamle by i Aarhus.